Meget fed parkering ellers. Jeg ved, om de skal have sig en shawarma. Lidt træt af de bøder, vi får, når vi parkerer uden at betale oven i købet på en parkeringsplads. Så det tænker her, okay, er det shawarma, eller er de rent faktisk på job? Det kan man jo så vente sig og se, hvor de kommer fra. Måske kan man også bare gå ind i shawarma-butikken og se, om de står der. Måske kunne man sige til dem, at de har snuppet min plads. Undskyld, man flytter lige bilen. Jeg holder på min plads. Fuck er det nu? Det er spørgsmålet. Hvad for en shawarma de er gået ind til? Fordi der er mange at vælge med. Er det derovre? Eller er det derovre?